Grunden til, at den er svær, det er, at den vil jo meget gerne hugge på fluen, men den er utrolig svær at kroge. Det her hårde næb her, der er ingenting, en kroge kan sidde fast i ude, det her næb her. Og så hæve på spidsen, der har den en lille blød dibidut her. Jamen sådan en lille tryne. Den er meget, meget følsom, den lille dut her. Den sætter lige den der lille dut ind på fluen for lige at mærke, er det her noget, der er spiseligt eller ej? Og af gode grunde, så er en flue jo egentlig ikke spiselig. Så kort tid, lige så snart den har mærket, ej, det er noget kunstigt, det er hverken smag eller dufter noget, så svømmer den væk, så lader den være med at hugge. Der kommer en der også. Så går der op og tager den.